Velkommen til Wolf Tactical. Vi skal kigge på en rygsæk fra tyske Miltec. Det er en af vores nok mest solgte rygsække til hverdagsbrug, og de kommer i foruden den her multitern, som de kalder den, altså multicam, kommer i sort, kommer i grøn og kommer i nogle andre farvefunktioner. Det kan du alle sammen se inde i shoppen. Men udgaven her, som hedder Large, er en rigtig fornuftig hverdagstaske. Og hvis vi starter bagpå, der har et fint rygstykke her med ventilation. Den er udmærket, skulderstropper. Mulighed for at spænde ind ned i livet, når du cykler eller når du bare går generelt. Kigger foran her, der er fastspændingsmuligheder på den forreste lomme. Forreste sektion her, diverse rum, du kan have ting ned i. Der er faktisk lavet sådan en coating på indersiden. Det er meget smart i det danske vejr, hvis man er ude at cykle. Så har du et lille rum her foran til mobiltelefon, pung, andre gode ting. Så har du det næststørste rum, som jeg lige lukker op her. Igen, masser af plads. Der er inddelt i nogle sektioner her, således du har styr på dine stumper. Så har vi hovedrummet. Masser af plads. Igen mulighed for at putte ting ned her. Du har mulighed for at... hvis jeg vender den om, så er det lidt nemmere at se. Og have et ekstra rum heroppe. Igen mobiltelefon, hvad du har lyst til. Så har den på bagsiden her funktionen i forhold til, hvis du har en laptop, en bærbar, noget andet, som du godt vil have hernede i. Jeg vender den rundt. Meget prisfornuftig hverdagstaske, som de fleste bliver rigtig, rigtig glade for. Og ja, det er bare at sige, kom i gang. God fornøjelse. God tur.